I kan nok se, at vi er lidt spændte lige nu. Vi skal til noget rigtig, rigtig vildt. Vi har fået stødarmbånd på, og vi skal samle en... det er ondt. Vi skal samle en rigtig, rigtig flot hotdog. Det er den pæneste, der vinder. Og det er noget, vi kender hjemmefra, det her jo. Ja. Altså, hvad kender vi hjemmefra? Vi samler en hotdog. Jeg er da blevet opdraget med det her. Jeg er klar, vil jeg sige. Er det nu? Ja. Jeg starter. Jamen, ja, du starter bare. 3, 2, 1. Nu! Det kan jeg simpelthen. Jeg er overhovedet ikke der ondt. Okay, det er pølsen først, ja. Sorry. For helvede. Jeg kan ikke koncentrere mig. Så giv mig da stød, Der kan ikke komme noget ud af den her. For helvede. Ja, vi skal også koncentrere os. Nå, det skal være den pæneste, I kan. Det er ondt. Er det okay at græde også? Så. Jeg var ikke færdig. Min sidder rigtig godt derovre. Stakkels hunden. Jeg ved ikke om det er okay. Er du okay, Det er så man skal stryge med nænsom hånd. Det er så, når man installerer en lampe her. Jeg er færdig. For havl, der er også. Den er sgu da meget pæn lige. Er du færdig? Ja. Må jeg spise den? Jeg vil bare gerne være færdig. Vi klarede det. Det ser ud som om du har fået stød, mens du lavede det. Vi skal have den spist. Ja. Okay. Jeg skal lige min tyld og gå. Skål! Jeg kan mærke stødet i pølsen. Snart.